You can't touch this. You can't touch this. Jeg er så heldig, at jeg har mødt en af Danmarks bedste DJ, Rune R.K. Rune, hej så. Hvordan går det med dig? Det går sgu godt. Jeg har haft fornøjelsen af at præsentere dig et par gange. Det må man sige. Og så har jeg været så smart at blive hængende og høre dit set, og jeg synes, du spiller super fedt. Tak skal du have. Og det har du lavet mig klare. Altså, det er virkelig, virkelig, virkelig lækkert. Jeg har jo så selv rodet mig ud i, at jeg skal på en DJ-tur. Mm-hmm. Og i den forbindelse vil jeg lige spørge dig, om du har nogle gode råd. Fordi at jeg ikke er verdens bedste DJ, men sidst vi snakkede sammen, der siger du, det er meget nemt. Lyt til, hvad der kommer ind af det øre, og så få det til at passe med det, der skal. Det andet øre. Ja. Lige præcis. Ja. Det kan jeg ikke finde ud af. Jamen det, nogle andre det tager også kun 15-20 år at lære det. Ja, men det er okay. Ja. Jamen altså prøv, du kan slippe afsted med charme, og du kan slippe afsted med tracks. Hvis du vælger det rigtige nummer, så er det nærmest lige meget, hvor dårligt du mixer. Så skal du bare sørge for ikke at mixe for meget. Godt. Det er godt. Ja, det er virkelig glad for, at du siger, fordi det, jeg har tænkt på, det er at spille nogle tracks, der kører, men ligesom det grand finale, det bliver boogie, boogie, boogie. Hvad siger du til det? Det er den dårligste idé siden Holocaust. Det er med min dårlige idé. Mener du det? Jamen, det synes jeg. Hvad fanden har du tænkt dig? Jamen altså, boogie, boogie, boogie. Ved du, hvad hey! Ved du, hvad det er? Det er det samme som at slutte et stand-up show af med en Jenner og en flue min suppe joke. Ja. Det går ikke, det der. Den på tegnbordet igen. Tak for hjælp. Hvad sker der, mand? Spasser, altså.